I forhold til målet for sprængningerne i nat, så kan vi ikke med sikkerhed sige, om ambassaden har eller ikke har været målet for de sprængninger. Det er stadigvæk en del af vores efterforskning og vores undersøgelser at afdække motivet. Det er også en del af vores efterforskning at undersøge, om de her gerningsmænd har handlet alene, på bestilling eller sammen med andre.